Er det nu fornuftigt, det her? Der gik første gang. Nå, okay. 1,22 den. Dårlig taktik, jeg fik der. Og lige have nu under armene. Det er håndfri, den der. Hvad? Det er håndfri. Ja, håndfri. Du tror ikke politiet siger noget til? Nej, det er håndfri. Ja. Håndfri og håndfri. Lige løsner dem her igen. Så starter vi lige med at spænde de andre to. Så du får den sæl lidt længere ned. Se, hvor du ved det der? Ja, det var mere om den filmer ordentligt.